Velkommen til dagens andagt her fra LMH. Jeg hedder Thomas Vind, og jeg er lærer her på skolen og bor også her i Hillerød. I hverdagen her på skolen så er min primære arbejdsopgave jo at undervise. Jeg har flest bibelfag og også enkelte andre fag, som ikke lige direkte har med bibelundervisning at gøre. Og så har jeg også noget at gøre med blandt andet skolens mentorordning og skolens bibliotek osv. Jeg skal holde en andagt for jer nu på den her, under den her form. Og jeg håber jo, at vi snart kan komme til at ses igen på en rigtig måde, og at I kan få lov at møde ind på LMH, og vi kan starte højskoleopholdet sådan rigtigt. Men jeg har til den her andagt valgt et vers fra Bibelen, som jeg gerne vil dele med jer, og det står i Salme 42, vers 3. Salme 42, vers 3. Og der står sådan her: Min sjæl tørster efter Gud, den levende Gud. Min sjæl tørster efter Gud, den levende Gud. Det her vers handler jo om salmistens forhold til Gud lige i det her øjeblik, i det her aktuelle øjeblik, hvor han beskriver sit liv. Og der bruges et billede, der handler om at tørste. At tørste efter Gud, den levende Gud. Bibelen bruger jo forskellige billeder for at beskrive menneskenes forhold til Gud. Udover tørst, så kender vi også udtrykket at hungre efter Gud. At hungre efter Guds ord, eller være sulten efter Gud og Guds ord. Jeg tror, at mange af jer som lytter har prøvet at være tørstig. Det er måske en varm sommerdag, og man har måske været ude og gå en tur. Måske har du været ude og rejse i et varmt land, og så har du måske glemt at drikke, og så bliver du tørstig. Og så bliver det et spørgsmål om at få noget at drikke. Og nogle gange kan vi have et ønske om, at det skal ske hurtigst muligt. Man kan også til det at sidde og spise et måltid mad, og så har man brug for at drikke til maden. Er det den form for tørst, salmisten taler om her? Det er det ikke. Den tørst, som han bruger som billede i teksten, handler om den længsel efter Gud, som ser ud til aldrig at kunne tilfredsstilles. Han tørster så meget efter Gud, men det ser ikke ud til, at hans tørst kan slukkes. Som hjorten, der skriger ved et udtørt vandløb, det er også en situation, der bruges som billede lige før det her vers. En hjort, som står og skriger ved et vandløb. Her er ikke noget vand, og der kommer ikke noget vand. Det er den situation på sit gudsforhold, salmisten bruger. Han længes efter Gud. Men hvor er Gud? Hvad skal han gøre? Hvis vi lige et øjeblik tænker på et par situationer i Jesu liv, så står der også der om hans tørst og sult. Faktisk lige i begyndelsen af Jesu offentlige liv, så står der om, da han var 40 dage i ørkenen for at faste, at han led sult. Og hen mod slutningen af Jesu liv, der hvor han er blevet korsfæstet og hænger på korset, der står der, at Jesus tørster. Så Jesus kender til den
legemlige hunger og den legemlige tørst og hvad det gør ved menneskekroppen. Hvorfor står der, at Jesus hungrede og tørstede? Det gør der jo for at vise os, at Jesus var et menneske, at Guds søn blev menneske her på jorden. Og at han kom her til jorden for at leve menneskelivet til fuldkommenhed. Han taler også om i Johannes evangeliet kapitel 4, at min mad er at gøre Guds vilje. Min mad er at gøre Guds vilje. Jesus lever for at gøre Guds vilje. Det er det, han er kommet for. Han er kommet for at opfylde Guds vilje i vores sted. I stedet for dig, i stedet for mig, i stedet for os alle, i stedet for alle mennesker. Det var det, Jesus ville. Og han taler om det som en mad, der tilfredsstiller ham at gøre Guds vilje. Indimellem i vort liv, så kommer vi i situationer, i større eller mindre grad, hvor vi længes efter Gud, tørster efter Gud, hvor vi synes, at Gud er blevet væk. Og er du der? Er du som hører den her andagt der, hvor du siger det, så skal du vide, at Jesus er kommet for at redde og frelse hjælpeløse og være der for dem, som tørster efter ham. Vi vil bede en bøn. Kære Jesus, vi takker dig, fordi at din mad, det du levede af, det du brændte for, det var at opfylde Guds vilje for os. Tak fordi at du var også i et menneskeliv, som vi kender det. Tak at du opfyldte Guds lov. Tak at du gik i vores sted. Og tak at du også kendte til det, at Gud var borte. Vil du hjælpe os til at søge dig og være tålmodig, når vi synes du er langt borte og vi længes efter dig. Så beder jeg for den enkelte af os her på LMH og for alle som sidder derude. Jeg beder om at du vil minde os om dig selv. Og at du vil være med os i den hverdag, som vi har lige nu. I Jesu navn. Amen.